Velkommen til den her video. I dag har vi en sang om Justin Timberlake. Og imens vil vi fortælle lidt om ham. Og så vil vi spise lidt råvarer og drikke noget citronsaft. Og den første råvare er simpelthen skumfidusen. Næste er chili. Og det vi skal drikke. Og drikkevaren er citronsaft. Og jeg tænker egentlig bare, at du starter med at drikke min. Jeg tager den her. Så den sidste hvad for chili? Skumfiduser. Og så citronsaft. Victor vil starte ud med at drikke citronsaft, og så vil jeg fortælle lidt fakta. Jeg skal lige have posen, hvis jeg skal spille det ud. Justin Timberlake er 34 år gammel. Han er 1,85 høj. Han er født den 31. januar i 1981 i Memphis, Tennessee i USA. Han er en amerikansk sanger, sangskriver og skuespiller og producer. Han har medvirket i 15 film. Han blev kendt som en del af boybandet NSYNC. Justin Timberlake har vundet 4 amerikanske Grammy'er. Jeg kommer godt ud til det. Der kommer meget fokus på Justin Timberlakes privat nu. Han får kæreste med Britney Spears. Efter 5 år så jeg op, han begyndte at dække Cameron Diaz. I dag er han gift med Jessica Biel. Han har en søn, der hedder Silas Timberlake. Og han sagde lige, at han har en søn, som hedder Silas Timberlake, hvis I ikke kunne høre, hvad jeg sagde. I 2004 blev han trækket som en Superbowl. Han sagde lige i februar 2004 under pauseshowet i Super Bowl sang han med Janet Jackson. Det blev set mere end 100 millioner mennesker. Han rev et stykke af Jacksons tøj og blottede hendes bryst. Så er det så min tur til at spise den her chili. Spis det. I 2002 udgav han sit første soloalbum. Det blev godt modtaget af kritik og musikkøbere. Albummet har mere end 20 millioner eksemplarer på verdensplan. Hans andet album kom på andenpladsen i USA. Det blev et hit. Sammen er der blevet solgt mere end 13 millioner eksemplarer til sammen. Den har vist afspilninger Mirrors har 357 millioner afspilninger. Han har lavet 3 album, 14 singler og udgivelser og 14 gæsteoptrædninger. Her kommer Mirrors. Efter lidt tid så kommer den. I'm bringing sexy back.